Det er det eneste to rooms, jeg kender sig. Okay. Okay. Og så er han højst sandsynligt wardet i busken. Ja, men jeg prøver at komme ind på ham nu. Okay, der er Elise. Hov, oh, der er også en shroom. Oh. Au. Oh, hun er godt nok her. Okay, og hun har lige penge ud. Så vil de virkelig gerne det der? Det vil de gerne. Det er der lige til at spise.